Hej. Hvem er på mobbeholdet? Hvad betyder det? Kan du ikke lige slikke? Kan jeg lige få at vide, hvilken planet kommer du fra? Jeg kommer fra planeten Christiania. Ja. Det er en meget afslutsaflæggende planet, den ligger et sted derude af det. Ja, okay. Har du fået nogen slået ihjel her på det sidste? Ja, det har jeg. Det kan jeg ikke til, altså. Okay. Det gør jeg rigtig meget modstand. Det går meget fint med det. Ja, det gør det, men hvad kan man forvente? Jeg er jo et supermenneske, så... Jeg kan se, der ligger mange lig sådan rundt omkring. Ja, det gør der er nogen, der ikke helt forstår, hvordan vi skal gøre for det her. Ja. Vi prøver lidt mere. Ja, prøv lige at skudt noget af med maskingeværet der nu. Jeg har ledt efter dig. Jeg kendte dig på den. Jeg kunne se den der tigerskab. Jeg skal lige have et rigtigt billede af dig, sådan hvor du står. Prøv at se rigtig hissig ud. Så får vi lige en briefing, hvem der vandt, og hvad der skete. Det får vi at vide. Det var svært det her. Kan du ikke tage noget køkkenrulle med? Hvor mange gange er du blevet slået ihjel i dag? Har du tal på, hvor mange gange du er blevet slået ihjel i dag? Er der flere dernede, drenge? Det er mange gange. Det virker meget voldsomt. Skal vi lige høre, hvordan det er gået? Jeg gjorde. Lidt efter det der kæmpe. Nej. Ja, vi skal simpelthen have fundet alle delene. Er der nogle spørgsmål? Nej. Det må du gerne. Jeg går på toilettet, hvis du skal det. Men ellers så skal vi ud og råbe skoven nu. Hvor er din bold henne?
Prøv at slå den ned i jorden.